Hej sammen, og velkommen til den her fucking gode video. I dag så spiller vi så et helt normalt normal game 5 Summer Rift. Ja. Det er godt. Og hvis vi får 3 subs mere, så laver vi vores 15 subs special. Hvor vi vil pick en random champion, og vi filmer godt nok ikke, at vi tager en random champion. Fordi det Men vi lover det, vi gør det. Fordi det har vi lidt problemer med. Og hvis nu vi får et eller andet champion, som vi synes, der faktisk er perfekt, altså vi bare alligevel havde tænkt os at tale og sådan noget, så tænker vi, at vi gør det igen. Altså så tager vi en anden. Og vi har sagt, hvilken plads vi vil gå, så jeg siger, at jeg går jungle. Så hvis jeg får Ashe, så skal jeg stadigvæk gå jungle. Og jeg skal gå top, uanset hvad. Ja. Uanset hvis jeg fik Soraka eller sådan noget. Som ja, jeg kan. Det samme med mig. Hvis jeg fik Soraka jungle, så bliver jeg nødt til det her. Så dræber dig selv. taber nok gamet. Men altså, vi bliver nødt til det. Men det er jo selvfølgelig også fedt nok, fordi... I vil jo gerne have det. Ja. Så... Det er sådan set lidt det, den her den handler om, at vi lige forklarer det. Fordi at vi kan ikke filme der, hvor vi trykker random, desværre. Det kan vi ikke få til at filme. Hvis vi kan fikse det, så gør vi det. Ja, hvis vi kan det, så gør vi det selvfølgelig. Fordi vi har set nogle YouTubere, som gør det. Som kan filme, når de trykker på champs. Eller så filmer de i starten, og så bagefter stopper videoen, og så filmer når de... Nej, det gør de ikke, fordi der er nogen, der livestreamer, Rasmus. Nå ja, okay. Ja, det kan vi ikke få til at gå op, men sådan kunne vi faktisk også bare gøre. Nå, men sådan gør vi ikke. Nej, fordi vi gider ikke at have, at I skal se på os. På hvem vi gider at tage. Og hvordan vores masteries, hvad de hedder. Det må jeg nemlig ikke se. Ja. Så ja. Det er godt, de ikke ser, hvad din lillebrors masteries hed. Nå ja, eller hvordan de sætter op. Fordi måske ikke kommer vi vist til at gå ind og lave lidt om. Nej, det gjorde vi ikke. Hold kæft. Det gjorde vi ikke. Nå ja, det gjorde vi ikke. Ingen siger noget til nogen. Nej. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg vil starte med. Jeg har så lidt attack damage. Hvis du køber det til 10, så har vi lige meget, og jeg har ikke købt noget. Det er fordi, du har runes, det har jeg ikke. Hvad snakker du om? Du har runes, du har sådan 17 damage! Nå ja, det skulle du bare troll. Jeg skal bare helt fuld af det. Det er så noobet, men det er fucking sjovt. Jeg er bare fuld AP, eller AD, eller tank. Ja, hvis man skal have tank, så skal man bare kun have liv. Ikke armor med, det er bare kun liv. Det er fandme grineren. Men jeg synes alligevel, 12 armor, det er jo ikke en skid. Det er jo kun nej, ikke i forhold til 300 liv, eller hvor meget det nu kan give. Nej, faktisk meget mere. Jeg tror, hvis du køber helt fuld, så får du omkring 400 liv. Det er faktisk fucking meget egentlig. Wow. Når man lige tænker over det, så sparer man jo 1000. Ja. Plus lidt faktisk. Og hvis du har fuld armor, så får du under 40 armor, og det kan du købe for 800. Så derfor er det bedst at købe liv, men så er der heller ikke noget magic resist. Men hvis du køber halv magic resist og halv armor, så kan du købe det inde i gamet billigere, end du kan købe liv i en gamet. Så derfor er det meget bedre at købe liv. Så fuld liv, det kan anbefales. Og jeg Rasmus siger fuld AP og AD. Smite i starten. Ja. Hvad? Hvorfor opgraderede jeg Q, når jeg skulle have opgraderet E? Wow. Bare lidt. Fino. Der er fucking mange, der ikke kan finde ud af fucking hjælp. De går altid sådan, når den har 500 liv tilbage eller sådan noget. Ja, selvom man smiter i starten. Gå nu væk med den der fucking minion. Gå nu væk med den der fucking minion! Hvad der sker? Er det Det noget, er bare hans minion, den der med 7 milliarder! Og jeg venter med at gå ham, indtil jeg kan kue ham.
Der kommer gank, når jeg har taget... Ja, jeg tager Wolves her, og så går jeg og tager Red, tror jeg. Og så går jeg back, og så kommer jeg gank. Så ja. Og hvis man normalt går ind, og så ser videoer af professionelle spillere, og så når de siger, hvad de har Siv HD eller Brofesco eller sådan noget, så kan man se, hvem de ser. Nå, ja, det var nu ikke det, jeg gad at sige. Ja. Men altså, hvis man nu går ind, og så ser for eksempel et video, hvor de viser ens masteries, så eller runes hedder det, så viser de cooldown reduction til en jungler. Og det er fint nok, men det er meget bedre full attack damage. Bare lige sådan. Alle dem, der har været med i verdensmesterskaber. Stort set. Det kunne de godt lære lidt af. 7-6. Jamen 6 kan det sådan død. Hvorfor? Så er han stun. Wow! Fuck, du fik faceplat. Jeg skal ikke se det komme. Hvad? Nej, Fuck du har you. ikke vundet min. Fuck you! Du har ikke vundet min, Rasmus. Jeg tror, det var jeg recorder, fordi jeg kan se, at han kommer teleport nu. Eller, den kommer teleport nu. Shit, så tæt på. Lad have købt 2 Dorans. Du har TP, gør. Ja. Når du kommer med back til TP bare ved toweret. Op til toweret, hvorfor ikke op til ham? Fordi det er bedre TP til toweret. Fordi at hvis nu der er en jungler, der står gank og er klar til det. Ja. Er du klar med hans musik? Hvad sker der? Jeg skal lige øve det. Nå. Det er ikke siger. Hej, Sax. Ja, cirka. Kom og gank. Gør du? Yes. Hvorfor egentlig opgradere med Q 2 gange? Nå, fuck, du var ikke mere. Nej! Jeg troede du kom dernede fra, så jeg skulle få en længere frem. Nej. Han er ikke warded. Du må gerne sige, hvis du kommer bag fra ham. Jeg har både med lomsen og klæd. Klar. Nå, okay, jeg kommer helt bagfra. Hvis hun altså ikke har set mig. Det har hun ikke. Go. Ej! Nej, det er godt. Vi havde overhovedet ikke fået hende. Jeg kan jo stunne, Rasmus. Remember? Ja. Ja. Men, hvis vi kan ikke damage så meget liv. Hun var fucking tæt på hendes Jeg tower. har 11 minions. Kun fucking 11. Hun var seriøst. Hun var lige ved siden af toweret nærmest. Det er altså en den. Jeg ved sgu ikke, om det er en pige, Rasmus. Jeg tror, det er en den. Nu så ser vi den. Så dør hans ting. Jeg har så virkelig lyst til at gå ham. Han har altid husk det. Det er 3 sekunder stun, og det skader sådan 300. Bare med det billede, han har. Jamen, nu har jeg også alt. Hvor er han dum! Wow. Der kommer en lille bitte jungler. Altså lidt af close. Jeg prøver at vente, jeg kan jo... Nej, løb, Rasmus. Han kommer! Jeg prøver at se, om jeg kan... Kan hvad? Han har jo cool lidt. Har lige brugt det. Det var så alt for. Det var faktisk ret dumt. Vidste du, han ikke har flash? Han får se ham. Hvilket liv han har. Rip. For ham. Du kan bare gå over til hans jungle. Hvorfor? Så
nej, jeg så heller ikke. Hvad fuck? Oh shit, nu dør hun. Wow. Kom igen. Fuck, jeg har en splint, der sidder langt nede. Sådan helt vildt langt nede. Skurt. Jeg kan ikke få den ud. Det hedder at prøve at krasse hul, så jeg kan få den sådan. Jeg kan ikke finde ud. Nå, så må den blive der i. Fuck it. Ja, han er... din stemme begynder at scroll. Skral. Sådan der, nu stopper det. Det er jo egentlig ikke min stemme. Det er mikrofon. Og grunden til, at den gør hold det, jeg tror også, det er fordi, jeg smadrer mit headset. Bare lige sådan. Er det rage der? Ja. Når jeg får kort for kill, misser mit pensel lige præcis. Sker der lidt, så ja. Yes. Skal jeg komme? Nej. Jeg skal bare lige sidst. Nej, det er fint. Plus så gav jeg lige 300 damage næsten. Og det er fucking sygt at bruge hans ult, når han bruger sit fucking ult. Når han bruger sit ult, så skal jeg bare bruge mit ult lige inden. Hvorfor? Hvad gør det? Nå, er det ikke sådan? Så får jeg mana og magic resist. Det er klamt. Nej, armor og magic resist. Nå, jeg tror det er min mener. Det er stadigvæk lamt. Det er fucking sygt at købe de blå sko, det ved du godt, det gør. Altså, man skal købe de rigtige sko, men når du køber dem i blå, med den der ekstra blå. Fuck, nu kommer han. Han ved bare ikke, at jeg kan tage en heal potion, det er det der er så dårligt. Ja. Det er det der er fucking sygt ved den, jeg købte i starten. Jeg kan bare heal potions. Ja. Uden så stort set købe den. Kan man egentlig opgradere den? Nej, det kan man ikke. Fuck, hvor klares. Kommer din lille knick-knock. Fucking knick-knock. Jeg kan godt lide Ramos, han gankede botlane og døde. Det er sgu da også et godt gank. Ja, yeah. Wow, Malta har i Earth. Han må jo være fucking syg i hovedet. Ja. Jeg får godt nok ikke pushet ham særlig meget. Fordi at... LOL, hvorfor? What the fuck? Hvad så? Han kunne dræbe mig. Det er det, jeg siger. Han er syg i hovedet. Han er syg i hovedet. Nå ja. Rasmus. Jeg har egentlig lidt glemt at sige, at Jakob fra min klasse, han er vores manager. Okay. Så derfor skylder vi ham penge. Ha. Han får kraftedeme af mine penge. Vi giver ham 100 kroner hver gang vi lægger en video ud. Ha! Right! Så er det dig, der betaler. Altså jeg tænker, du giver 0% plus 80%, jeg giver 20% plus 0%. Ja, right! I Minus dine 20. drømme giver kraftedeme ikke en eneste fucking rød reje. Det smager ellers godt. Det er så OP, det der fucking med Malta har bare skår rundt. Hver gang han dræber en fucking minion, så kommer det bare på ny igen. Nå, ja. Og hvis han får sygt meget fucking ability power, så damager det bare sådan 80 milliarder. Ja. Ja. Fuck, han er dum! Han går mig ikke indtil... Ej, nu får jeg jo bare min stun igen. Hold kæft, det var dumt, det mand. The fucking gank. Så stunner jeg ham. Hvis han havde nået at brugt E på dig. Hold Shit. kæft, mand, jeg har været slækket. Kom her. Rasmus, du skal tænke på, at mad, så har han nok ulti. Ja, Det jeg er potion. 3 sekunder plus Hvor mange liv giver Ramos. potion? Og 150 liv. Ramos, han er på vej væk. Så jeg tænker lidt, at jeg kommer gang, når han er på vej væk. Han er væk, jeg kan komme her. Klar. Danke. The fucking gank. Fordi hvis jeg ikke havde nået damage ham 400 der, så havde han nået at bruge ulti på dig. Ja. Fucking dejligt, du kom.
I'm glad you made it. Giv den 80 billeder tilbage, giv den det nu. Hvilken en? Lol, seriøst. Når du køber den, så står der ikke, du får noget lifesteal, når du køber den helt fuld. Nej, men det er fordi... Nej. Du skal holde over den, og så ser du alle de ting, den giver. Jamen det er også det, jeg gør, Rasmus, og det står ikke noget med 50. Nå, 50% af dem. Der står ikke noget med det, mand. Jeg svæver. Nej, men der står altså ikke noget der med plus eller noget. Der står bare heal for 50%. Damage deal. This is 30 for free as effect for area. Effect. Så du får mere procent, hvis du har det der area of effect. Jeg ved fandme ikke, hvad det er. Altså. Hvis du har det, så er det meget bedre. Står sådan her. Åh, kæft, mand! Det damage så sygt meget. Hvilken? Hvad for noget? Ham eller? Jeg damage! Det var bare på et jump, da jeg lige gjorde på ham. Ham eller dig, damage, og jeg fik ikke helt Ja, fat i fuck den man, på sidste et der. jump, så smadrede jeg bare halvdelen af hans lille fucking lortliv. Jeg har ulti, har en flash. Det ved jeg ikke. Måske. Så det tager vi som et ja. Prøv at løfte op, jeg tror han ved, du kommer. Nej, Har du alt? jeg kommer hernede. Ja, jeg har ulti. Det var også derfor, jeg spurgte om han havde flash. Ja, Hvad det flash. her? Men så brugte han da det. Pink ward. Så tager minibarn. Minibarn. Kan vi det? Om vi kan. Han ved sikkert, jeg Vi gør. smadrer lige ham her. Han er så low, og han har no flash. Vend på mig, Rems. Vend på mig. Vend på mig. Nej, men jeg jumper bare og stunner ham. Ja, nu får jeg jo ikke assist. Okay, det gør jeg. Jeg skulle bare være sikker på, at du fik det, så jeg blev lidt nødt til Nu får jeg lige noget liv. det. Jamen, jeg skal nok tank. Ej, Så. altså. Det bliver easy. Husk nu, jeg skal stå bagved. Kom. Fordi så skader vi 1000 nogle gange. Prøv at se. Kan du godt se, hvad jeg mener, Rasmus? Vil du ikke have den? Nej, Nej, det er mig, der skal have den. nej, fordi alle dine farms, de bliver bedre. Gør Ja, mine så- farms det? Ja. Jeg siger også, det er mig, der skal have den. Nå. Og plus, jeg får mere damage. Det gør jeg også. Men okay. Fuck, mine minions, de bliver jo bare fucking OP nu. Nu kan jeg endelig plus. Plush. jeg går Det var nok. ligesom en plomme. Når en bil kommer op på 1000 km i timen, siger de WOM! Og så springer Du skal ikke hate på ham. Det Du gør jeg skal heller tænke på, at der er 5 millioner, der er mere. Og alle dem 5 millioner, hvis de finder ud af, hvad han hedder. Og så hater på ham. Det er jo fucking synd for ham. Nej. Så Fuck, jeg pusher. ja, du kan bare tower life lige nærmest jo. Nå, men tør sgu da heller ikke komme ned til lægen, når du har Baron. Det kan jeg godt på, så han ikke gør. Jeg har fået toweret nu. Tower! Tak for tower, min ven. Tak for tower, my friend. Og jeg har teleport. Ja, jeg dør, Drake. Jeg dør. Help me. Nej, det gør jeg sgu da overhovedet ikke. Minions, de gør skal fucking langt væk nu. Hvorfor tør hun ikke at komme? Hun venter sikkert bare. Prøv at se, hvor langt det der fucking kan skyde min kanon. Nå, det kan Ja. den ikke. Nej, det er kun hvis du får den rigtige Baron, den kan det. Nej, det har den kun med den lille også. Ja, wow, det er gank. Du dør ikke, Rasmus. Hvis du gør, så kan jeg så godt forstå dig. Ret sygt ganket. Altså, han kommer bag. Free Han kill. kommer. Free kill. Han går midt. Rasmus, din toplane går midt. LOL! Han gider ikke gå med mig længere. Fucking skank. Snak dog lige ordentligt. Skal jeg ikke bare mester. købe cooldown boots eller sådan noget, Rasmus skal jeg fortælle, hvorfor han gjorde det. Har du ikke Prøv. set, hvad han har skrevet? Nej. At jeg gankede, hvis sådan... Prøv vent.
når han skriver babysitting, hvor de har 1 AP, 2 AP, 3 AP. Altså jeg ved nu ikke, om Alistar han gør så meget AP. Jeg tror jeg køber armor boots. Alistar kommer i hvert fald til at få fucking meget AP, jeg er næsten 100 på. Fucking minion. Jeg går bare kun efter gank ham. Lol, der er ingen af dem, der tør at gå mig. Egentlig ved. Rasmus, det sted, hvor jeg går i går. Nej, det sted, hvor deres smelter har han går. Det er kun der, hvor jeg går efter gank. Bare for at irritere ham. Blive lidt mere sur. Får du det? Ja. Good boy. Så ja, altså vi tænker, at det er ret easy win, men vi går også nogen, som er sådan... Rimelig OP! Nej, men altså vi går jo også sådan, man kan jo godt sige lidt tøse, fordi du kan nærmest ikke lade være med at blive feedet med Jax og Javanaiti, det er jo også sådan, altså... Nu kommer der en. Bare Be afraid. Bare bliv ved. Bare bliv ved. Sådan. Så? Jeg tænker... Ej, nu kommer der. Kom nu, Rasmus! Rammus. Nej, nu dør vi! Skal jeg komme ned og hjælpe dig? Shit, jeg er faktisk til at dø. Ej, Sorry, bro. For hvad? But I like it. Altså, jeg ikke gad hjælpe dig. Nej, det behøver du ikke. Bare sæt dig herinde, Rasmus. Bare vent herinde. Der. Ej! Seriously! No. Rasmus, bare løb. Nej, det er sgu da funny, det her game. Ja. Seriously. Jeg går bare lige klar til at tage min headset af, når du bliver stønnet så meget, at du dør. Jeg har taget Nej! Hvad? Hvorfor kan vores team ikke holde til en skid? Jeg vidste ikke, at der kom det der. Det må jeg indrømme, det er godt spottet. Det er fandme godt spottet. Helt! Hold kæft, mand. Det er godt sprøget af mig. Annie stunlock. Hold nu kæft, mand. And the excuses begins. Ja, nu får de en tower. Rasmus, suck my dick, cause this is very big. Okay, Rasmus er jo klar på at sige det diff på toweret her, der kommer, hvis de puller ved. Har du seriøst, køber du... ja, okay, godt så. Og Malte har han allerede så op. Jeg tænker, vi tager den store Baron. Tænker jeg også, vi gør. Kom. Jeg tror skønner. Jeg skal lige gank mad for her. Kom! Jamen Rasmus, jeg skal fucking gank mad for her. Han skal blive så sur, at han går FK. Det kunne jeg altså godt forestille mig, han gik på et tidspunkt. Kom så, nu tager vi den. Skal vi ikke prøve? Jo, hvad er Jeg problemet? er nok... Du kan jo jeg kan dodge dodge. en slag, og når du ikke tænker, så tænker jeg. Har du... Sig til, når du har det. Så når du har det. Det er nu. Kan du se, hvad jeg mener, Rasmus? Okay, fuck, det er svært. Fuck, vi går vores team. Kæft, mand. Seriøst? Seriously? No. Så det var lige blank. Hun har lige mistet den. Rasmus. Så det var lige blank. Lige blanche. Lige blank. Skal jeg gå bot lidt? Nej, Rasmus, vi går begge to bot. Vil du have red? Ja, hvorfor ikke? Så bare lige til den. Ja, det gør jeg Kan du også. bare med mit smite? Hold kæft, man, de bliver sikkert fucking sure på os. Ej, jeg smiter den ikke. Nu er på vægten. Hey, Alistar. Nej, Rasmus. Jamen, jeg vil have Alistar. Jamen, det er to bot. Fint, du råder med den der, jeg kommer med bot. Jeg kommer også DB. Hvor er han? Okay, ja. Jeg tankede Ash ult for dig. This is my triple bitches. Ja, det er fint nok. Nu må jeg bare ikke dø. Ash, hun kommer altså måske herfra. Nå, okay. Det tør hun sgu da ikke, mand. Hun dør på stedet, hvis du gør det. Jeg mangler bare lidt penge.
Bare en lille bitte smutter. Ja, men Drake kommer også nu. Skal jeg bare tage den solo? Fuck, jeg kan ikke købe sådan en smite. Nej. Hold kæft, man, vi er OP. Hold kæft, mand. Den måde, vi bare fik Baron på. Jeg forstår ikke, hvorfor du synes, det er så sygt. Har du virkelig aldrig prøvet det før? Jo, jeg har prøvet, hvor vi var kun to. Jeg var Dr. Mundo, og min fætter, han var Draven, hvis nok. Og så, Draven? Ja, jeg havde 5.000 liv. Det er Og jo vi også easy, Rasmus. Stop Jeg var i det. level 12! Når jeg havde 3.000 liv, jeg var i level 12. Det er sgu da også easy. Og han havde, Det kan jeg fandme også han godt. havde Nej. 300 attack damage. Dengang, der kunne man jo købe stack til attack damage. Ja. Der kan du jo få så meget attack damage og lifesteal på ingen tid. Den... Ja, han købte også, det første han købte, det var stack. Ja, så bagefter Bloodfist, eller hvad? Vi har dobbelt så mange kills som dem. Hovsa, der kan jeg ikke med til her igen. Good job, boys. Nej, det mener du bare ikke, det der. Det var du. Nej. Jeg skal bare lige hurtigt. Han bare ikke slippe væk, jeg måtte ikke. Tænk på, Barrington forsvinder om lige om lidt. Ja, men tåret. Push, Barrington er væk om 3, Men jeg skal tage noget liv. 2, 1. Sådan der. Klip. I har ikke Baron mere. I kan ingenting gøre. Nej. Fuck, nu vinder de sikkert. Rasmus, det er din skyld. Jeg skulle have taget Baron hurtigere. Ja. Jeg skulle have gjort det bedre. Get wrecked, Sonny boy. Og så er det over top. Rasmus, jeg dør. Dør. Nej! Hvad laver jeg? Hvad lavede jeg? Jeg gik imod Alice, der hvor jeg havde 200 liv eller sådan noget. Jeg gik taglife på Ashe, hvor jeg havde... 100. Nej, jeg havde sådan 500. Du er ikke tæt på, at jeg fik ham. Men det her, det er jo en... Altså, hvis der er nogen, der gerne vil vinde et easy game meget hurtigt, eller ikke hurtigt, men altså bare easy game, så gå ind og tag de samme champions som os, gå i de samme lane som os, køb det samme som os. Altså, i de her ting, så ligger vi måske også lige vores LOL-navn, hvis vi vil spille med os, så ligger vi vores LOL-navn. Ja, hvis der er nogen, der går ind og tænker, fuck dem her, skal vi skrive med, så bare... Men der er bare lige et problem, det er inde på vest, hvis der ikke er nogen af det. Ja, vi spiller på vest. Så hvis der er nogen, der tænker, at... Fordi vi giver... Nej! Det er fucking stun! Hold kæft, det er klamt! Så man godt kan se, så tager vi det meget seriøst ind på vest, så vi kan godt blive lidt mad, når vi spiller, men... Nej, vi bliver ikke mad på folk. Kun når det er Søren. Ikke på vores hold, men på deres hold. Eller De det bliver eneste, vi hele. kan blive sure på, det er Søren. Når han kører så Pentas. Det er fucking klamt. Så siger Rasmus, hej min gode ven. Teleport your champion to the summoning Så platform man gjorde. after 8 seconds. Og så tog jeg sådan, Any damage take back the teleport. og Søren, du kan lige så godt lade være. Hvad er det nu han rigtig hedder? Hvad er det nu hans efternavn er? Er det ikke Søren? Havko. Nej, ikke ham. Nå. Gud eller sådan Gusten. Eller Gusten, det er i hvert fald en ting, han er. Jeg skulle ikke helt have det navn. Ja.
I hvert fald Søren, som vi plejer at spille 3v3 med. Eller jeg siger, jeg er ret som yes! Jeg ser også, ja. Nå, du går! This is lost. Go. Skal vi tage dem, eller hvad? Kom, Rasmus. Nej, sgu da. Det er ikke Jo, sjovt. fordi så kan vi bagefter gå ind og tage børn igen. Nå, den tager 20 sekunder. Så har Kom, vi- kom. Let's get ready to rumble. Into the fair. Do I know how to be... Han har Thornmail. Ham skal vi ikke tage først. Fuck det damage og fokus er bare fucking mig. Holy shit. Ja, fokus er fandme også Ash. Det er bare ham der er en prick der bare skal dø. Prick der sutter pæk. Han har Thornmail, Rasmus. Så når du slår på ham så mister du liv. What? Fuck, det er close, det der. Var det hacker minions? Der. Ja! Ja! Surrender! Yes! GG baby easy win! Nå, men vi ses Ja, det har YouTube! været et mega godt game, synes vi i hvert fald selv regner jeg med. Vi tog Baron easy. Vi vandt easy. Vi vandt vores lanes. Det var faktisk et meget sjovt game. Men vi ses derude! Bye bye!